Insekters skelet sidder ikke inde i kroppen, som et menneskes gør. Det sidder ude på kroppen. Så når du spiser et insekt, så vil det knase lidt, men det skal man ikke være bange for det er bare deres skelet. Insekter er vekselvarme, og det betyder, at jo varmere det er, desto bedre har de det. Hvis vi nu tog en fårekylling som eksempel, så vil en fårekylling have det allerbedst ved graderne 28 grader rundt om den hele tiden. Men det vil så også sige, at når en fårekylling, jo koldere det er, jo dårligere vil en fårekylling have det, og på den måde, så vil det ende med, at den falder i søvn, hvis det bliver for koldt. Så hvis man nu har en fårekyllingfarm, så vil man, den måde man vil slagte fårekyllingerne på, det vil man gøre ved, at man propper dem ind i en kasse, og så ind i en fryser, og så vil de falde i søvn, og så vil de så fryse ihjel. Og på den måde slagter man så fårekyllinger. Der findes cirka 6-10 millioner forskellige insektarter. Og ud fra det vil det så sige, at man har cirka 1,4 milliarder insekter per person. Og hvis nu, der findes ikke særlig mange koarter, og der findes ikke særlig mange ko per person, så insekter, det vil være bedre for menneskeheden at spise insekter. Det vil kræve tilvænning, men det vil være bedre. Fordi insekter kræver 1 liter vand, 1 kilo foder, så kan du få 10 kilo foder, så kan du få 9 kilo insektmad. Insekt, som du kan spise, hvor du kun vil få 1 kilo ko. Det er jo ikke bæredygtigt. Man vil opdå på koen alt for hurtigt. Og jordens befolkning vil være 9 milliarder i 2060, og det vil blive svært at finde mad nok til os alle. Men hvis vi nu begyndte at spise insekterne på et højere niveau, så vil man kunne finde mad nok til alle. Men der er bare det problem med, at det er at man skal være tilvænnet til det, og man skal ligesom gå fra ko, bøf til insekt. Og også her i Norden, vi er blevet rigtig glade for en god bøf, flæskesteg, altså hvad man nu kan få. Men de andre lande i Afrika, de har jo ikke de samme muligheder som os. Så hvis vi nu fordeler maden, sådan så vi begynder at spise med insekter, og så sender vi noget af vores ko ned til dem i Afrika, og så kan vi ligesom dele maden, så vi får nok mad alle sammen, og på den måde kan vi undgå hungersnød og sult og fattigdom i resten af verden, fordi de rige, de begynder at dele det mad, som de har. Så hvis vi nu tager et insekt, så indeholder et insekt også sådan 65-75% proteiner, hvor en gris kun indeholder 17. Og protein, det er altså noget mennesker de skal have for at overleve. Så på den måde er det også bedre for menneskeheden at spise insekter, på grund af at der er flere proteiner i lortet. Og insekter, på grund af at der er de der 1,4 milliarder insekter per person, så vil man også kunne sige, der vil i hvert fald gå lang tid før menneskeheden, de vil begynde at udrydde insekterne. Og så vil der gå endnu længere tid, før menneskeheden, de begynder at sulte igen, fordi at der er så mange insekter, så man i princippet kan få mad morgen, middag, aften, 24/7. Altså, der er simpelthen så meget mad.